Vi har altid fyldt hullet. Det er sådan, vi gør. Hvis du har et hul i dine bukser, så lapper vi det. Et sår syr vi sammen. For glæde i hjemmet. Og for at dagen i morgen behandler os lige sådan. Hvad hvis vi ikke fyldte hullet? Hvad ville det så? Jeg havde en drøm i nat. Jeg drømte, at jeg faldt ned i ingenting, i mørke. Jeg ville bare ved med at falde. Jeg skal ikke derfor mig, hvor jeg var.